og tak for invitationen til at komme og dele nogle holdninger, nogle synspunkter og nogle betragtninger omkring ledelse, men mest i virkeligheden for at få en god diskussion, fordi vi har en fælles opgave. Vi har en fælles opgave imellem forskere og erhvervsledere på at finde et nyt ledelsesgrundlag og finde et nyt organiseringsgrundlag. Og det er så et nyt perspektiv at tale om her nu over de næste minutter, måske en halv times tid. Det er at prøve at give rammen, scenen for, hvorfor er det nødvendigt for os, at vi kommer til ikke bare at tænke anderledes, men også handle anderledes, når vi taler om ledelse. Og Flemming bad mig om at finde på en provokerende overskrift til indlægget her, og det synes jeg så, at det kunne være, at organisationshierarkier er stendøde. At det var der måske noget, som der ville have en chance for at kunne holde nogen i live her ude på eftermiddagen, på et budskab, som er måske sådan relativt bastant og relativt markant i forhold til de ledelsesteorier og organisationsbøger, som vi alle sammen vel har padlet igennem sådan i livets løb. Så det er egentlig det, der er situationen, synes jeg, det er det, som vi bliver nødt til at forholde os til. Det er, at vi vores væsentligste værktøj, vores væsentligste paradigme, hvad angår ledelse og organisation, det er nok noget, vi kommer til at skal forholde os anderledes til i fremtiden, end vi gjorde i fortiden. Jeg siger, at vi må tænke nyt med hensyn til organisation, motivation og ledelse. Og det siger jeg primært fordi, at det er jo vel er et faktum, vi jo relativt hurtigt kan blive enige om, at den danske velstand ikke længere kan baseres på det, maskiner kan producere. Ikke desto mindre har vi nogle organisationsformer, som er bygget alene på en maskintænkning. Men når jeg nu hævder, at de maskiner, som tidligere eksisterede i Danmark, at de er flyttet væk, og resten de vil flytte væk, sandsynligvis inden for en ganske kort periode, jamen så er vi sådan set tilbage derved, at hvis vi har lyst til fremadvendt også at være et rigt velstandssamfund med et højt materielt velfærdsniveau, så bliver vi nødt til i virkeligheden at tage nogle andre konsekvenser, nogle andre forholdsregler, end vi har gjort indtil nu. Vi er nødt til at tage udgangspunkt i, at den eneste chance, vi har for at producere værdi, den eneste chance, vi har for at producere velstand, det er, hvis de 5,5 millioner mennesker, der bor her i kongeriget, at de kan formå at skabe mere værdi, end vi ellers kunne skabe. Og det synes jeg, at det kan jo lyde som en lille teknisk ting, det med, at nogle maskiner, som har kunnet generere noget velstand i livets løb, at de er flyttet væk, and so what. Men når man tænker nærmere efter, så er der jo en kæmpemæssig en enormt stor udfordring i realiteten for os, på at håndtere det, der så gør, at vi alle sammen kan medvirke, bidrage, deltage, engagere os i at kunne skabe det værdigrundlag, eller det velfærdsgrundlag, som vi skal leve af i Danmark fra nu af, så de næste mange år i fremtiden. Udover det, så tror jeg også, at vi skal se på ledelse med udgangspunkt i, at de, vi skal lede, bliver vi nødt til at have et langt mere individualiseret forhold til. Altså massemarkedet på rigtig mange områder er forsvundet. Massemarkedet for ledelse er også noget, som vil være på vej til at forsvinde. Så hvis vi vil have de bedst mulige resultater ud af det, man er leder for, så bliver vi nok i højere grad nødt til også at kunne være endnu mere målrettet, endnu mere situationstilpasset, endnu mere persontilpasset, sådan at det ledelsesunderstøttende setup, som hver enkelt menneske skal have, hver enkelt medarbejder skal have, at det må vi formode, at det er forskelligt, og derfor skal medarbejdere også i fremtiden ledes forskelligt. Det var meget, meget, meget nemt i gamle dage, hvor man sådan set kunne dosere ledelse med udgangspunkt i det, man selv kunne finde ud af. For det var jo enkelt at håndtere én ledelsesstil, fordi at så måtte de medarbejdere, man ligesom havde, så må de jo leve med den ledelsesstil, der blev serveret for dem. Men hvis det handler om, at medarbejdere er meget forskellige, hvis det handler om, at vi vil have det bedst muligt ud af alle, så vil ledelse også komme til at handle om, for så vidt, at man som leder kommer til at levere en slags ledelse, der over for hver enkelt person kommer til at være så optimalt som overhovedet muligt. Når nu produktionen den er flyttet ud,
så er det jo selvfølgelig ikke nødvendigvis sådan, at vi er efterladt helt på Herrens mark. Vi har faktisk nogle gode kilder til, at vi stadigvæk kan producere værdi og velstand her i kongeriget. Vi er gode til services. Vi er gode til omsorg. Vi er rigtig gode på know-how på rigtig mange felter. Vi er gode til turisme. Vi er gode til kreativitet, til fantasi. Vi er gode til at være innovative. Vi er gode til forskning. Vi er gode til softwareudvikling. Spil. Vi er gode til oplevelse af viden i bred forstand. Så der er jo mange ting at bygge på. Men kendetegnene for alle de her dele, det er selvfølgelig det, at det er ikke noget, man kan sætte maskiner til at producere. Det her det er kun noget, mennesker kan skabe af sig selv. Det er kun noget, personer med den kompetence, den brainware, de følelser, de involveringer, det drive, det energi, det er commitment, hver enkelt person har, at man kan formå at skabe en produktion inden for sådan nogle immaterielle områder her, som måtte vise sig at kunne være større og bedre, end det man tidligere har skabt. Vi skal altså leve af det, mennesker kan skabe af sig selv. Vi skal leve af at bringe noget mere fantasi, nysgerrighed, skabertrang, energi til markedet. Vi skal skabe nogle rammer, der gør, at hver enkelt kan få sit potentiale fuldt ud. Ledelse bliver afgørende. Ledelse bliver det omdrejningspunkt i realiteten, som gør forskellen på, om vi lykkes, eller om vi ikke lykkes. Og her ved jeg altså for alvor, at ledelse kommer til at træde i karakter. Her mener jeg, at ledelse det bliver et helt vitalt og meget mere afgørende fagligt virkefelt, end vi har set indtil nu. For mig at se, så er vi i en ledelsesmæssig stadie Kravlegård, og vi har nogle udfordringer, der gør, at vi skal håndtere den her nye situation på en helt ny måde. Velvidende, at vi ikke har så mange at læne os op af og kigge i retning af. Der er ikke så mange steder, som vi kan gå hen, ligesom at blive inspireret på, hvordan kan vi nu drive noget organisation og noget ledelse på et helt andet grundlag, end det vi har set tidligere. Og det kommer jeg selvfølgelig til at tage en hel masse om ganske kort øjeblik, hvad er det for nogle ting, som ligger til grund herfor. Men lad mig lige gå tilbage til pointen først. Og det er, jeg tror, så vidt jeg har forstået Flemming, så er vi praktikere og teoretikere, der er blandet sammen her med fokus og interesse på ledelse. Men det er jo sådan, at de organisationstyper og modeller, som vi stort set alle sammen kender, lever med, lever af, lever i, er hierarkisk bestemt. Altså er der nogen af os, der er til stede her, som lever i en organisation, som ikke kan afbildes som hierarki? Det er sjældent, det er. Det er ofte sådan, man tænker på, at man er i en eller anden slags vertikal arbejdsdeling, man er i en eller anden slags magtmæssig mønster, man er i en eller anden struktur, som har noget beslutningshierarki involveret i sig. Hvad enten man er en forskningsvirksomhed, eller man er privat, eller man er offentlig. Og min pointe er jo den, at de strukturer og den måde at tænke og tegne organisationen på, har været rigtig god i gamle dage. Altså det er jo også typisk, at den her hierarkiske organisationstænkning er noget, der er opfundet, som vi der har forstået i 1800-tallet, primært opfundet af militæret, når man skulle i krig. Og der tror jeg da, at det var smart, at hvis man var militæret, man skulle i krig, at man havde nogenlunde styr på, hvilke ressourcer er hvor, og hvem angriber på hvilke måder, og hvem bestemmer, hvornår det skal skydes, og hvilke strategier vi skal eksekvere osv. Det har været en meget effektiv, meget rationel måde at drive sin organisation på, som har været effektivt tilbage i 1800-tallet, når man gik i krig. Og det var en organisationsmodeltænkning, som selvfølgelig industrialiseringens, industrisamfundet, ingeniørtænkningen, samleboldet havde nemt ved at adoptere, fordi at det her det er en rationelt beregnende måde, hvordan får vi det meste og det bedste ud af de ressourcer, vi er til rådighed. Hvordan sikrer vi en arbejdsdeling, hvordan sikrer vi en hastighed på samlebåndet, der gør, at tingene bliver optimeret bedst muligt. Så selvfølgelig er det jo, har det været klart, at den her måde at tænke organisationen og ledelse på, har haft fine vækstbetingelser og udviklingsbetingelser under industrialiseringen. Men hvad så nu, når vi omtaler os selv som et videnssamfund? Vi omtaler os som et netværkssamfund. Vi omtaler os som værende nogen, som skal få det bedste ud af de personer og de ressourcer, vi er. Er det så sådan, og nu kommer der et vigtigt retorisk spørgsmål, er det så sådan, at vi alle sammen performer og leverer bedst muligt, hvis vi får lov til at være yngste træk i et hierarki? Hvis vi er ligesom den nederste del af et magtapparat, hvis vi er underlagt andre folks magtmæssige autoritet, har vi det så allerbedst, er vi så allerbedst til at levere? Er vi allerbedst til at performe, fordi det retoriske spørgsmål, det er vi nok ikke. Der er ikke så mange af os, som synes, at vi i hvert fald på en lang bane
Jeg synes, at det er det allermest optimale. Det allerfedeste, ligesom at være underlagt andre folks magt. De fleste af os har det faktisk bedre, hvis det er sådan, at vi har mulighed for at præge og påvirke vores egen dagligdag. Vi har mulighed for at præge og påvirke de ting, vi tager os af, den måde, vi arbejder på. Hvis vi kan give os selv et større spillerum, hvis vi kan give os selv et større commitment ved, at vi i højere grad øver indflydelse på de ting, vi har med at gøre, så er det tesen, at så er der en god sandsynlighed, en god chance for, at der sådan set også kommer mere ud af det. Og det er jo for så vidt det her, der er årsagen til, at jeg forsøger at problematisere den måde, vi tænker organisationen på, som noget pyramide, fordi at pyramiderne var gode tidligere, men når vi ser fremadvendt, hvor vi skal få den enkelte, det aller bedste ud af hver af os. Og det er vigtigt for Danmark, at det aller bedste af hver enkelt af os, der er til stede her, plus alle de danskere, eller alle de, der er i Danmark, som ikke er til stede her, så bliver vi nødt til at skal skabe nogle rammer, der gør, at vi i videre udstrækning kommer til at kunne folde os ud. Uanset om vi er forskere, om vi er erhvervsledere, om vi er medarbejdere, uanset om vi er i en private sektor eller offentlig sektor, uanset om man er i en slags know-how-produktion eller man er i detailhandel. Vi bliver nødt til at skulle se ledelse med udgangspunkt i, at lederens opgave, ledelsens opgave, det er at skabe de rammer og betingelser, der gør, at den enkelte folder sig mest muligt ud og leverer mest muligt til sig selv, til virksomheden, til organisationen og til samfundet. Og det er derfor, det har faktisk også en lille smule samfundsmæssig betydning og samfundsmæssig relevans. Hvad er det for en slags ledelse, der bliver udøvet i Danmark? Er det noget, man så fra offentlig side bare kan sige, det er sgu et individuelt problem, eller det er en personlig afgørelse, hvordan man vil drive sin ledelse? Nej, det synes jeg faktisk ikke. At der synes jeg, eftersom det handler om jo sådan set at få skabt det grundlag, vi alle kan leve af, så bliver vi også nødt til, måske i et offentligt forum, i offentlig regi, forskningsregi osv., rent faktisk at kunne have nogle holdninger, nogle synspunkter omkring, hvad er det for en slags ledelse, og får vi egentlig tilstrækkeligt meget ud af de ressourcer, som vi bruger på dette eller helt produktionsområde. Lad mig lige gå lidt videre til at komme med min kritik af, en karakteristik af, hvad er det, vi skal tænke i retning af, hvad er det, vi skal have noget mere af. Vi skal have noget mere af noget, der er fast. Vi skal have noget mere af noget, som ikke er så pyramideformet. Vi skal have noget mere af noget, som er mindre hierarkisk. Vi skal have noget mere af noget, som ikke er så stift og så snærende som det, som der i hvert fald på mange områder findes inden for både offentlige og private områder som nu. Vi skal også have noget, som er baseret mindre på magt. Magt er i organisatorisk forstand noget, som fanden har opfundet i vrede. Magt er jo et mønster, som jo netop er begrænsende, som hævder jeg, som skaber en situation, at man folder sig mindre ud, end man ellers kunne. Altså det er at leve op til en chef, leve op til en leder, leve op til en organisationskrav, mere end det er sådan set den egne fri vilje til at være lystbetonet, lystdrevet, drevet af sine interesser, drevet af sin passion, drevet af det at medvirke til at skabe det, som man sådan set selv føler sig kaldet til. Det er nogle organisationsformer, tror jeg, som er mindre forudsigelige, som er mere uformelle, som er klart mere menneskeorienteret, som tager konsekvensen af, at der er sådan set ikke andre til at skabe noget som helst end mennesker. Så vi skal have nogle organisationsformer, vi skal have nogle ledelseskoncepter, ledelsessystemer, ledelsesrecepter, som rent faktisk tager udgangspunkt i, at det er med medarbejderne i centrum, det er med fokus på mennesker, det er gennem mennesker, der skaber resultater, og tage også den fulde konsekvens af, at det er sådan, at sammenhængen i virkeligheden ser ud. Jeg tror, vi skal have nogle organisationsformer, som er mindre kontrollerende, som er mere relationsrelaterede, som er mere dynamiske, måske mere strukturerende, mere netværksbaseret, mere inddragende, mere meningsgivende og mere tillidsbaseret. Det er jo selvfølgelig en hel masse ord, og der findes nok også nogle organisationstyper, som minder mere om det her end andre, men jeg synes, at det er den her retning, at organisationsforskning, organisationspraksis, praksis og ledelsespraksis bør bevæge sig. Har vi så nogle gode forudsætninger
for egentlig at være nogen, som interesserer os for ledelse og organisationstænkning på en anden måde. Jeg tror, jeg nævnte som vi indskudte sætning tidligere, at vi har måske ikke så mange steder at kigge hen. Altså forstå på den måde, at der er egentlig ikke så mange før os, som kommer til at miste vores produktion. Ja, i hele den vestlige verden, så ved vi jo godt, hvilken retning tingene de kører i, men det er jo ikke sådan, at tyskerne og svenskerne og englænderne helt har afslået deres produktionsvirksomheder, svær industri og store virksomheder. Det har de sådan set stadig. Vi har også en lille smule tilbage af det, men det jeg siger, det er, at jeg tror, at vi kommer til at bebo den lille plet på kloden, som først vil støde imod muren. Som først på grund af, at vi har aldrig rigtig fået bygget en kæmpe stor industri op, og på grund af vores relativt høje omkostningsniveau, så vil vi sandsynligvis blive nogle af de, som først skal finde ud af at leve endnu bedre af den immaterielle produktion, end af den materielle produktion. Det betyder så også, at der er ikke særlig mange steder at kigge hen. Det betyder, at der er ikke nødvendigvis mange andre lande, brancher, industrier, virksomheder, som indeholder noget, som vi bare kan lære af og kopiere. Måske er det vores udfordring, også som interesserer os for ledelse her i Danmark, måske er det vores udfordring i virkeligheden at betræde nogle tidligere ubetrådte veje. Måske er det os, der skal ud og eksperimentere. Måske er det os, der skal ud og lave forsøg. Måske er det os, der skal ud og prøve at se efter, hvordan får vi de her ender til at hænge sammen. Hvordan kan det lykkes at finde nogle alternativer til det, vi kender i dag. Og det er ikke nødvendigvis let. Det er heller ikke nødvendigvis sådan, tror jeg, at det er lige succesfuldt at eksperimentere og prøve noget nyt. Jeg tror, at det her det kommer til at fordre, at vi skal have mange initiativer, vi skal have mange forsøg i gang, vi skal eksperimentere på rigtig mange områder for at lære, hvordan man håndterer man så en effektiv og bygge en effektiv organisation og effektiv ledelsesformer op på nogle helt andre principper, end det, vi sådan set er flasket op med og er kendt med. Men så siger jeg, at jeg synes også, at vi er heldigt stillet. Altså det her, det er ikke en uløselig opgave, fordi at vi er altså i et lille land her, som har punkt 1 en homogen befolkning, som har stort set de samme værdier, og som har stort set de samme politiske holdninger og anskuelser. Det er bare i småtingsafdelingen de politiske meningsforskelle, der gør sig gældende her. Hvis man rejser rundt i meget større lande osv., så vil man opleve, synes jeg, at de politiske meningsforskelle imellem højre og venstre osv. er meget mere dramatiske og radikale, end det vi kender til her. Så vi er en nogenlunde homogen befolkning. Vi har også en fordel, at vi er relativt uformelle. Vi har en lav magtdistance. Hele det der socialdemokratiske samfund, som er gjort til gældende i Danmark og i Norge og Sverige over en masse år, har været med til at homogenisere det økonomiske lighed på en hel del områder. Og så har vi den absolut allervæsentligste fordel i den her forbindelse, og det er, at vi bygger rigtig mange ting på tillid. Så alle de internationale undersøgelser, der blev lavet omkring tillid, der falder Danmark ud som nummer 1. Dog i de seneste undersøgelser overgået af Mexico, men lad det ligge. Vi er rigtig, rigtig, rigtig gode til tillid, og det er jo altså fantastisk, at vi som udgangspunkt kan møde hinanden med tillid. Altså vi tror på hinanden indtil det modsatte er bevist. Og det er på et personligt niveau. Det er personer og virksomheder, det er virksomheder indbyrdes, det er virksomheder i den offentlige sektor osv. Og det er jo et fantastisk stort aktiv, at vi er et land, som tør at tro på hinanden. Fordi tillid er jo i den her forbindelse et rigtig, rigtig, rigtig godt alternativ til kontrol. Og kontrol er jo noget, som bliver praktiseret mange steder, også i Danmark, men det skal vi til at holde op med at gøre, i hvert fald på den måde, som vi har overdoseret kontroltænkningen med igennem lang tid. Men den ressource, der ligger i, at vi har et højt tillidsniveau, og måske i virkeligheden også kan bygge og skabe et endnu højere tillidsniveau. Nogle af de dele kommer jo til at være kraftige og vigtige elementer i at bygge et nyt organisatorisk ledelsesmæssigt grundlag. Jeg vil lige tage en lille øvelse her, sådan at vi ikke er alle sammen faldet i søvn, og det er, hvis nu jeg spørger jer efter, er tillidsbaseret ledelse i Danmark almindelig og vigtig? Hvad er svaret så? Nogen siger nej? Ja og nej. Ja og nej. Okay, lad mig godt lidt kort.
Ja, det er rigtigt. Der er flere spørgsmål på en gang. Men i mange tilfælde kan man godt være tilbøjelig til at sige, at vi har sådan set til en vis grad en form for ledelse, som er karakteriseret ved tillid i Danmark. Er der mange, der synes, og det er jeg enig i. Så det næste spørgsmål, det er det så vigtigt i forhold til at drive ledelse, at det er baseret på tillid, og det er der også mange, som vil være tilbøjelige til at svare ja til det spørgsmål. Og så til det tredje spørgsmål, det er jo, okay, hvis tillidsbaseret ledelse er en mulighed, og at det øvrigt er vigtigt, er det så også så vigtigt, at man arbejder lige så detaljeret, planlagt, detaljeret med tillidsbaseret ledelse, som med så meget andet. Har man for eksempel i alle virksomheder handlingsplaner for udviklingen af tillid? Der røg vi skulle lige pludselig af alle sammen. Mystisk. Vi har strategiplaner, vi har visionsgrundlag, vi har idétænkning, vi har handlingsplaner for alt mellem himmel og hav. Men ingen har handlingsplaner for udvikling af tillid. Er det ikke underligt, at vi har bare sådan en ureflekteret forhold til tillid, når vi er nemt ved at sige, at det er et vigtigt ingrediens i ledelse, at det er en vigtig ingrediens i, hvordan at vi forsøger at skabe noget værdi, så har man i de aller fleste tilfælde, så har man et ureflekteret, ubegrundet, i hvert fald et uplanlagt forhold til, hvordan at et tillidsniveau, at det bør stige. Fordi man kan jo godt sige, at hvis man er på et vist tillidsniveau i år, jamen så handler det jo med det, lige så vel som med så meget andet, om at forbedre sig, at øge og udvikle, sådan at man er på et andet tillidsniveau år efter. Nu havde man en markering. Og jeg tænker bare, altså ureflekteret, der er mange ledere, hvis du går ud og snakker med dem, så er de jo meget bevidste om, at tillid er en væsentlig del af deres arbejde, og de kan ikke bedrive deres ledelse, og folk kan ikke lave, hvis ikke der er stor tillid. Og derfor arbejder de med det systematisk hele tiden faktisk, og bare er meget opmærksom på det. Men generelt i, at der er sjældent, at det er udformet i planer. Det synes jeg, det er pointen. Altså det er at bygge noget bevidsthed op, og bygge noget fællesskab op, at bygge noget op, som man også kan kommunikere omkring. Så jeg taler faktisk om at skabe et sprog omkring tillid, fordi tillid, når vi ikke taler om det, eller vi taler bare om det som et overordnet begreb, så bliver vi alle sammen enige om på et overordnet niveau, så er vi enige om, jo mere tillidsbaseret ledelse vi kan have, jo bedre er det sådan set. Men hvad den der tillid, den er, og det kan også ske, det er forskelligt fra den ene virksomhed og til den anden arbejdsplads, men arbejde planlagt med det, altså systematisk at forsøge at bedre og udvikle niveauet for tillid, det er noget, her ryger vi ind i første afdeling for en tom værktøjskasse. Her ryger vi nemlig ind i den situation, der gør, at hvordan arbejder man så med det? Question mark. Det er der ikke særlig mange, inklusive mig selv, som egentlig har særlig mange værktøjer og idéer til. Men jeg tror, det er totalt vigtigt, at vi formår ligesom at komme ind i en proces, der gør, at vi bliver bedre og bedre på det her område, som er helt vitalt for ledelse. Men hvis ikke vi har så meget sprog omkring det, hvis vi ikke har trænet i nogle metoder, hvis vi ikke har nogle perspektiver for, hvordan det er, at vi gør det her i virkeligheden, og skaber det grundlag, som vi kan komme videre på, så er det sådan noget, hvor man siger, at efter 3 sætninger, så er vi sådan set færdige, fordi så har vi ikke flere ord at bruge, og så er samtalen gået i stå, og så står man bare og må håbe på, at det her det udvikler sig til, at der er noget, som går i en bedre eller i en rigtig vej. Nå, det var noget til, det kommer jeg vist også tilbage til. Men vi har jo den samme historie, og vi forholder os til en hel masse ting på en nogenlunde identisk måde. Og det korte og lange, det er her, at vi kender hinanden. Nu er vi ikke svaret, at vi vil ikke noget som nation, han har sagt, og vi er ikke nødvendigvis sådan, at vi kender hinanden personligt, men vi kender hinandens måde at være på. Og det her tror jeg altså er en væsentlig ressource for os, i modsætning til andre lande, som på et eller andet tidspunkt også støder ind i den her produktionsproblematik, med en produktion, som er flyttet til Kina, eller om få år flyttet til Afrika, og så har man ikke rigtig noget produktion, så skal man leve af kreativitet i bred forstand. Godt. Hvem sagde det? Ja. Du har den forudsætning, at det er produktion, der flytter ud. Ja. Er vi ikke lige så, det er sårbare over for, at viden flytter ud? Det er jo fleksibelt lettere at flytte viden i den måde, som det fungerer på i dag, uden at flytte en produktion. Og så lige bruge det ønske, det handelsskolen til løn. Fordi en af jeres kandmærker har lige solgt sin virksomhed her i weekenden for
milliarder dollar succesfaktor i Silicon Valley. Og det er så til den anden pointe om, at det har ikke noget med, det er en cloud-løsning, som kun eksisterer ude i cyberspace. Men så solgte den til en forhandlingsskole i Aarhus, men det er en vanlig sted. SAP, så det er blevet, det pointen er også egentlig her, ikke, at der faktisk er 2 mennesker, der køber og nu sælger, skal vi sige, immaterielle værdier. Det foregår bare i handel. Altså, det kan godt ske gøre, at det der med, at den vidensarbejdspladser også flytter ud, og det har jeg slet ikke noget bud på, fordi altså, så er det bare en helt deep shit, hvis det er sådan, at det er en rigtig problematik med det her med produktionen. Nu er det måske også... Jeg vil komme med en bemærkning til det spørgsmål. Det der med produktion, der flytter ud. Jeg tror, det er alle de ting, du siger om ledelse, gælder stadigvæk for de produktioner, som kan udvikles i Danmark, og som kan være i Danmark. Og nu er vi på en handelshøjskole, og derfor sidder vi og snakker om, at viden og alt det der, det er det, og bevare og gøre noget ved, som du også er inde på det. Jeg tror, det er fuldstændig lige så vigtigt at bevare den type produktion, som vores samfund, med alle de betingelser, du har listet op, bære og løfte. Og der er betydelige muligheder inden for teknologisk udvikling og anvendelse af teknologier i det danske samfund. Og hvis vi bliver ved med at tale om det her, som om at produktionen er fjernet fra det danske samfund, så er det klart, så fjerner vi den, fordi det overviser vi os selv om det. Men der er ingen basis for det. Vi kan sagtens udvikle. Kig op på Fos Electric, kig rundt på de der virksomheder, som ikke har kæmpe volumener. Hvis vi skal lave benziner, der skal operere ude i Kina, så skal det selvfølgelig produceres i Kina. Men altså, vi må væk fra den der fordom om, at produktion ikke hører til i det danske samfund. Produktion hører til i det danske samfund, og ingen af de principper, du taler om, og de lister om organisation, kan udvikles til at gælde produktionsvirksomheder også. Altså, jeg tror lige sådan en lille smule sort-hvidt op i fremstillingen her. Det jeg sådan set vil sige, det er, at masseproduktion tror jeg, at det skal være, det kommer til at blive med. Men det er klart, altså en specialiseret produktion på Novo, en specialiseret udvikling af særlig vindmølleteknologi og industri, det skulle nødvendigt gå sådan, at vi ikke har det, fordi at så er vi også i problemet, tror jeg. Men det er klart, at selve det med at lave nogle møllelænger og sådan nogle ting, det kan godt ske, at det ender med, at der er nogle andre, som kan gøre det en helt lidt billigere, end vi kan. Jeg vil lige gå et par af de her igennem, fordi at, og så synes jeg så skal vi snakke og diskutere alt muligt andet, ikke? Men det er min bud på, hvad gør vi nu? De står her. Det er overskrifterne, kapiteloverskrifterne i en bog, som udkom her i foråret, og som hedder Liv, Passion og Ledelse. Og jeg tror, at vi skal styre organisationer, vi skal styre efter, at det er passion og mening, som er retningsgivende for at holde energien sammen omkring et fælles retning. Når jeg nu siger, at vi bliver nødt til at give hver enkelt medarbejder mere indflydelse på ting, som har med sig selv at gøre, så skyldes det jo et ønske om at forbedre motivationen til et tårnhøjt niveau. At hvis det er sådan, vi skaber det, der gør, at hver enkelt siger, det her det er spændende, det er udviklende for mig, det her det vil jeg gerne være en del af, det her det blander jeg mig ind i, det her det kæmper jeg for, så er det er jo den energi, der er væsentligt, at vi får frem i alle medarbejdere. Og der tror jeg, vi skal tænke i retning af, at passion og bruge passionen som værende noget, som alle i højere grad skal have afløb for, at deres job kommer til at være væsentligt. Passion er indtil nu primært sådan et fritidsbegreb. Altså man kan være passioneret fodboldspiller, eller frimærkesamler, eller you name it. Og det er noget, der foregår, når man er gået hjem fra arbejde. Det er der, man kan være i flow, det er der, tiden kan stå stille, det er der, man kan fordybe sig, det er der, man kan leve hele sit liv, og synes, nu er det virkelig fantastisk, fordi nu arbejder man ligneragtigt med den hobby, man brænder for. Der skulle vi altså gerne kunne skabe nogle rammer, der gør, at der er mange flere. Måske er det de af jer, der er forskere, som oplever det. Altså at være forskere inden for det felt, som man virkelig synes, at det er sjovt, det er fedt, det er udviklende. At der tror jeg, at der er i sådan en passion, der er i et flow, der gør, at produktionen af jeres forskning i sådan nogle tilfælde, sådan nogle situationer, er bare tårnhøj. I modsætning til, hvis det er sådan, at man forsker i noget, som man ikke synes, der er særlig sjovt eller særlig interesseret. Men det tror jeg, det er noget, vi skal brede langt længere ud i forskningsverdenen. Det skal vi også gerne have bredt ud i min dagligdag. Forstået på den måde, at de medarbejdere, jeg har, skal også gerne kunne have en oplevelse af,
at være et sted, arbejde et sted, hvor man kan få brændt sin passion af og leve sig ind i, at man kæmper for noget, som man synes er fantastisk. Og det leder over til meningen. Meningen kommer til at være den nye styrende faktor. Det med at beslutte og bestemme og styre over andre, det er demotiverende. Det får man ikke de absolut allergladeste og lykkeligste medarbejdere ud af. Det er det meningsdannende, at man er i stand til at skabe det, der gør, at hver enkelt person siger til sig selv, jeg er her, jeg kæmper for dit og dat, fordi det giver mening for mig i mit liv. Hvis det er sådan, at man er i stand til, den kommunikationsopgave, den missionsopgave, det er at samle medarbejdere omkring frie idéer, frie vilje, frie ønsker, så tror jeg, at det er det, der gør, at vi stadigvæk har en virksomhed, som er kontrolleret, som er styret, men styret på et helt anderledes grundlag, end det vi kender fra den sædvanlige eller traditionelle organisationstænkning. Tillid har vi talt en hel del om, loyalitet, åbenhed og gennemsigtighed, det kan også komme lidt over. Altså, verden er så åben og så transparent, at enhver form for gammeldags ledelsesmetoder med del af herstænkning, med at man kan holde noget hemmeligt, man har mulighed for at manipulere med brugere eller med medarbejdere, det er en forestilling om ledelse, som man stille og roligt godt kan opgive. Tingene er for transparente, løber for hurtigt, og risikoen for at blive taget i at være ikke troværdig er for stor en risiko for alle ledere at tage til, at man tror, man går at manipulere og gemme og hekse og trylle med ting. Medarbejdere i øvrigt ofte viser det sig meget klogere og opdager og ser ting, som lederen slet ikke har en forestilling om, at de alligevel har opdaget, set eller erkendt eller reflekteret sig frem til. Så ledelse har sådan set kun den agenda at spille på, at man bliver nødt til at kunne levere en ledelse, som er åben, transparent, gennemsigtig, fordi at det vil alligevel blive afsluttet. Ledelse af relationer er en langstrakt, langvarig og langsommelig affære. Det tager lang tid at bygge forståelse og relationer op imellem mennesker. Det handler om for ledelsen at skabe de relationer til sine medarbejdere, som gør, at man opbygger åbenhed, man opbygger tillid, man opbygger loyalitet, og det tager tid. Og det bliver vi nødt til at skal erkende, også selvom mange virksomheder lever med quarterly reports og aktiekurser hele tiden, og har et voldsomt pres på fra alle mulige shareholders på, at performerne virker, så bliver vi nødt til at acceptere, respektere, tage afsæt i, at ledelse af mennesker tager lang tid. Og der er ingen hurtige genveje. De hjælper ikke at sætte ekstra strøm til nogle processer, fordi det med at forstå og bygge de relationer mennesker iblandt, at det tager altså en mængde naturlig tid. Jeg plejer på det her tidspunkt at sige, at de af os, som ikke er helt enige i det, at man som mener, at det kan godt speedes op, og man kan godt få nogle interpersonelle processer til at ske noget hurtigere, de skal spørge sig selv, eller de kender efter, hvordan det går med at bygge relationer op til sine teenagerbørn. Og hvis man nu ønsker, at forståelsen den kommer til at ske lidt hurtigere, kan man så banke fornuftigt ind i hovedet på de der teenagerbørn, eller sige, nu er det kraftedeme slut, og hold kæft, og vi skal, og vi kan nok se, at det er sådan noget. Nej, det er altså noget med, at det tager noget tid at bygge det, der gør, at vi kan kommunikere i det. Ledelse er sikkert kommunikation. Ledelse er sikkert relationerne imellem de mennesker, hvor den ene leder og den anden medarbejder, men det er sikkert ledelse at skabe det, der gør, at man gider lytte til hinanden, man gider forstå hinanden, man gider kæmpe for hinanden, man gider hjælpe hinanden. Så er vi over i nogle af de sidste dele her, som er væsentlige også, og det er, at lederens opgave er også at skabe tryghed. Og det virker måske den allerstørste opgave for en leder fremadvendt, det er at skabe noget så retro som tryghed. Tryghed, det kunne man forestille sig, det er et gammeldags begreb, som hørte tryghedstiden og 60'erne og 70'ernes tryghedsaftaler alt igennem. Men hvis vi nu ønsker som det primære og det vigtigste formål at have nogle medarbejdere, som er initiativtagende, som er eksperimenterende, som er innovative, som er kreative, som tør at betræde og gå nogle nye veje, der er det for mig at sige ingen tvivl om, at forudsætningen for, at vi har nogle folk omkring os, som rent faktisk tør at lave noget, som ikke tidligere er prøvet, det er, at der er en basal tryghed til stede. En tryghed for, at man ikke bliver hånet, latterliggjort, fyret, skudt, dræbt, hængt, alt muligt andet. Det er altså, at man som leder er i stand til, også derude, hvor
ting går fejl. Også derude, hvor ting ikke virker af en eller anden grund. At man kan bygge den tryghed, det gør, at alle tør medvirke til den proces, som handler om at tænke og gøre nogle ting anderledes, end man plejer at gøre, man plejer at fortsætte, og man plejer at udføre. Så derfor så retro som at skabe den basale tryghed, en væsentlig ledelsesmæssig opgave, som vi i øjeblikket synes, jeg skal tillægge endnu større værdi i den her nye organisationstænkning. De sidste par ting kan vi tage lidt hurtigt. Energi er jo en væsentlig ledelsesdimension, selvom det ikke står på ret mange ansættelseskontrakter eller funktionsbeskrivelser. Du er ansvarlig for energien i din virksomhed. Det er sjældent, man husker at skrive det. Men det er måske nok noget af det, som er så væsentligt. Altså, at der er en leder, som har fokus på at få mest mulig energi til at ske. Som er og virker og fungerer som leder på en måde, der gør, at medarbejderne de har nogle ressourcer, appetit på livet, vilje til at handle, vilje til at eksekvere og brænde igennem. Masser af virksomheder er dødtrætte allerede mandag formiddag, og der går medarbejderne rundt og håber på, at det snart er weekend, fordi de tænker, at det her det er skidt, og det er dårligt, og vi taber, og konkurrenterne har flere penge, og det her det er helvede til osv. Og så er der virksomheder, for hvem fredag eftermiddag, så er de stadigvæk oppe på beatet, oppe på duberne, masser af ting, som de gerne vil nå, og der skal ske. Og de tænker, er det allerede weekend nu, fordi vi havde lige gang i en kamp for et slagsmål og en battle her, og vi vil en hel masse ting. Og det er jo altså en leders opgave at drive energien frem. Det er lederens opgave at skabe det mindset, der gør, at man vil kæmpe, at man vil fighte, at man vil ud og realisere sine drømme, sine mål, sine visioner. Og hvis ikke det er lederens ansvar at gøre de her ting, men fanden er det så? Men det står så relativt sjældent, at det er det, der står i stedet for på lederens stillingsbeskrivelse, beslutning om dit og dat og kompetence til sådan og sådan. Og det er jo noget, man omvendt bør holde op med at gøre og sørge for, at de beslutninger, der skal træffes, at de bliver så lagt så langt ud i organisationen, flytter helt derud, hvor kompetencen rent faktisk findes, flytter derud, hvor det vil give en voldsom stor motivation at være med til at præge de ting, som man rent faktisk har indsigt i, indflydelse på, og som virker motiverende for den enkelte. Initiativer og opfindsomhed, det er også der, vi skal gerne hen. Vi skal gerne være derhenne, hvor vi formår at transformere det her samfund fra at være nogen, som har levet af den maskinelle produktion eller landbrugsproduktion, til at være de, som lever endnu bedre af at udvikle nye succesfaktorer, så var det sådan, de hed. Lige præcis. Og lignende virksomheder i stor eller lille skala. Altså at vi har nogen, som på hver sit felt, med hver sine idéer, er i stand til at bygge et firma, skabe et firma, at få et firma til at gro og vokse, så vi kan leve af det godt, mens det er, og for den sags skyld jo også sælge det videre på et eller andet tidspunkt. Det er vel i virkeligheden kunsten. Det er vel inden for de områder, at vi som praktikere og som ledere har en opgave at medvirke til at skabe et grundlag for Danmark, der fremadvendt er bedre end det er, hvis vi kigger tilbage i bakspejlet. Og det er også derfor, at jeg synes, et arrangement som det her er totalt godt, hvor der er relationer, bygge nogle ting på kryds og tværs, fordi det er en stor opgave at være medvirkende til at skabe den drejning af det samfund her, og med en drejning, hvor ledelse kommer til at spille en væsentlig rolle for, om det her det er noget, som ender med at lykkes, eller om det her det er noget, som ender med ikke at lykkes så godt. Jeg synes, at det her det er et prisværdigt initiativ, og jeg foreslår i min bog, at de cirka 300.000 ledere, som jeg spiller mig frem til, der findes i Danmark, synes jeg skal hver have en ledelsesudviklingshandlingsplan kørende, eller ledelsesudviklingsinitiativ kørende. Tænk sig, hvis det var sådan, at vi kunne facilitere, at 300.000 ledere, at de forsøger at træne ledelse. At de hver har et personligt ledelsesudviklingsinitiativ kørende. Jeg plejer at lave ledelse på den her måde. Nu prøver jeg at gøre noget andet og se efter, hvilken effekt kommer ud af at arbejde struktureret, systematisk med at forbedre sit emne og forbedre sit ledelsesgrundlag. Men tænk sig en vidensudvikling, der vil kunne bygges op, hvis 300.000 danskere arbejder med noget, man fra forskningsside måske så også kunne gribe ind i at sige,
okay, der er nok nogle mønstre, der er nogle mekanismer, der er nogle metoder, der er nogle ting, som kunne være et rettesnor for, hvordan er nødt til at vi totalt set i det lille kongerige, vi kom til at lave nogle ting.